Ja, normalt så vil jeg jo ikke lave endnu en sådan en bust movie. Men ja, så var det jo en idiot, og så tænkte jeg, fint, så gør vi det igen. Øh, og det er jo sådan, det skyldes jo blandt andet, hvis man ser sådan lige fra start af demo her, at de faktisk sidder og bilder modstanderen ind, at det er mig, der spiller. Og så tænkte jeg, motherfucker! Og så gik jeg i gang. Så tænkte jeg, det gider jeg kraftedeme ikke være med til det her. Som I kan se, så sidder vores gode ven her, Smash ZTW. Han sidder jo også og ligesom benægter lidt, at det er ham. Og han er bare en 1-6 og sådan noget. Ja. 1-6'er. Ja. Ham har jeg godt nok aldrig hørt om. Så får en demo fra ham. Prøv at høre. Det vi skal nu, det er simpelthen mig og min kære ven, Michael. Vi skal lave en lille boss movie af vores rigtig gode ven, Gabriel Sativa Smash, arrangøren af Z eSport, og mange andre cops og events på nettet. Bered jer. Hvis vi nu så bare lige starter med at tage sådan en god runde her. Det er USP-runden vi har her. Hatter der. Skal vi se hvad der foregår. For satan. Kan vi... Jeg vil ekstremt gerne have det her i gengivet situation. Kan vi få den med noget Airdraw the Models? Og her har vi den så i gengivet situation. Smash ZTW, The Wall. Please be my shaker. Booty shaker. Og så bare tonse fremhacker, fordi maten har en flash. Og pisse ligeglad. Sgu da ligeglad, mand. Hvad kan de, drenge? Og så her. Anden rulle. Totalt solid fandme for fyret af her. På modstanderen. Og jeg kender altså Smash godt nok til, at han er lort. Så ja. Og det var meget fint, at de så lige her giver den inspirerende tone her. Lav en movie. Filmmateriale. Ja, det kan jeg fandme sige, folks. Det er filmmateriale, det her. Så, drenge. Så er det nede i fru Hansens kælder. Skal vi så lige se, hvad der foregår? Ja. En meget standard situation her. Og vi basker lidt rundt her. Og hvad satan, der hang sgu terroristen nu. Det havde jeg lige regnet ud. Hvad må han nu gøre? Ej, for satan, var det lige magasinet, der sad løst. Jeg synes, der røg nogle skud ud der. Og så en god granat her. Smash for helvede der. Du er fandme en fin spiller. Kan vi lige få den i gengivet situation? Nede i fru Hansens kælder kan man købe frikadel. For satan! Hvem er det, der sidder der? Kan vi lige komme ned derfra? Og nu skal han lige undvise her. For satan. Der, du er der! Men jeg har ikke set dig. Jo, jeg har. Nej, jeg har ikke. Jo, jeg har. Ja, Smash. Det er jo godt nok. Det er godt nok med nogle gode granater og noget godt Google-site her, så man lige kan se folk igennem beton. Nå! Så skal vi lige have sådan en runde her. Det er en meget ubesynderlig runde. Det er faktisk en besynderlig runde. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg sagde ubesynderlig runde. Nå ja, det er en ubesynderlig runde, fordi ja. Tonser og trækker. Det har jeg godt aldrig set før. Tonser frem. Og så tænker han, nej, fandme nej, det har jeg ikke løbeskoene til på. Og så let's play hide and seek instead. Og vi tager den lige gengivet her. Spotter en, og så er det bare væk her. Fordi for satan, der kommer mange nu. Og så har vi, jeg kalder det egentlig pre-fire med hygge, men det er også fordi jeg er sådan en lovemaker. Så det er sådan en hyggesituation det her. Af at Smash han lige går frem her. Og så tænker han, Krell, jeg kan lugte dig. Jeg kan lugte dig, mate. Du er dernede et eller andet sted. Lige dernede. Kom nu frem. Skal jeg skyde dig frem, eller hvad? Nå, Åsa. Den gik sgu lige af for tidligt. Hvad gør vi så? Nå, sætter vi os i et hjørne og skider. Ja. Kan vi lige få den i gengivet situation? Med noget draw of the models. Skal vi lige se. Kan vi lige få den igen? I en gengivet og fræk situation. Nej, for satan. Der var sådan sgu. Der var Krell. Så er det Krell igen her. Kan I lugte, drenge? Det er bullshit. Og der begynder han altså at skyde, inden maten er fremme. For satan, Smash. Det er sgu ikke godt, hva'? Jeg er så lige nødt at skamme sig lidt. Ja, ned i skammekrogen med dig. Der, ja.
Der er en skammekrog lidt over det hele, hva' Smash? Dem kan man finde mange af, når man er sådan en lille fed hacker. Nå, mate, jeg kan godt klare mig selv. Jeg har alligevel købt hacks. Så du gemmer dig bare deroppe et eller andet sted i et eller andet hjørne. Ja, men det her det er ligesom en AWP. Den er i hvert fald lige så kraftfuld på Smash. Hold da kæft, mand! Der var sgu da en revne og en meget lille mand. For satan da. Og så igen her, Mr. Shaky. Burde fandme lave en sang om Smash. Smash you on my shaky maker. Og så endnu en gang her, Smash Unstoppable. Han har altså ikke set maten her. Og så går han op og laver den her lille kanin-effekt her, som jeg vil kalde den. Kan vi lige få den igen i en gengivet og fræk situation? Og så har jeg altså taget jeg er vild runden her med Draw the Models også, hvor han lige kaster maten af helvedes til, sådan så han lige kan solo den her instance. Jeg tror Smash han lidt har tænkt, jeg har nok healing potions i mit taske. For fanden, så bare lige revne den her. Ja, men altså, det er jo sandsynlige frags, men dem er der jo mange af. Og Smash han er lort. Her igen, shaky. Og det er altså en inner-demo det her, folks. Så jeg gider ikke høre noget med det er bare fordi det er noget bug. Så her igen, lige med noget Draw the Models. Jeg elsker simpelthen de her Draw the Models scener her, for så kan man rigtig se, hvor usandsynligt det skulle være at hoppe op der. Du der. Stop med det der. Ja, altså. Som her, så farer han rundt på mappet. Og det... Ja. De kommer ikke rigtig på en spot i et stykke tid, og så farer han bare rundt som en eller anden forvirret svensker. Og så har jeg altså taget mig tid til lige at finde nogle flintings, som jeg godt lige ville tænke, vi skulle se. Det kunne jo være, at det var spændende at få lidt mere med, hvis man er i tvivl. Eller hvis man er en af hans tilhængere, selvfølgelig. Jeg har taget en rigtig god runde her også. Lige om lidt. Her altså, hvor der er 10 skud tilbage, hans lille sølle fandens. Det får jeg se lige om lidt her. Det synes jeg med noget udmærket. Godt 10 skud her, han har lige om lidt. Dem er han sgu ligeglad. Han gider ikke engang på reload. Og så står han her, og så tænker han, hvad skal jeg nu? Jeg skal lige ud og skyde 2 med 10 skud og 8 HP. Ja, men fint. Så fejler han sig på den sidste. Og det er altså, kig det igennem 30 gange. Der er eddermame med taler om shake. Kæft, en idiot, Smash. Så rotter han lige her, så man kan se i Draw the Models. Der er ikke nogen, der kommer frem, så han kan ikke engang prøve det der. Frante her, han ved godt, han er færdig lige om lidt. Kan I lugte det, drenge? Det er pis. Michael, jeg synes ikke, du kommer med så mange inputs. Kan du ikke lige... Hvor du arbejder henne? Jeg har udtrykket mig fint nok, det er ulækkert. Hvad er det? Hvad lugter det af? Det lugter af lort. Lugter det af lort? Jeg siger lort herovre, for jeg synes det lugter af pis. Michael, du er jo egentlig med i Snyd.dk. Kunne I ikke bruge sådan en som Smash? Jo, jeg synes da egentlig han skulle lave sig et lille indslag derinde. Nice. Sig selv. Sådan en som ham, han passer sgu fint nok ind i Snyd.dk, så... Nice! For satan da. Hørte du det, Smash? Der er sgu jobtilbud her. For helvede da. www.snyd.dk, drenge, hvis I lige skulle være i tvivl. Så gå derind, der kan I få snydkode til det hele. Jeg tror allerede Smash han har været på rundfart derinde. Så her, en udmærket og spændende pistol her. Hvor Smash igen er i aktion. Her lige kunne være fedt til lidt movie. Nah, så går vi lige frem her. Jeg skal egentlig bare... Nej, jeg gider ikke engang prøve, fordi at... ja, det får jeg se lige om lidt. Så jeg tager sgu lige den desperate rundtur her på B-bombsite. Og hopper alligevel derned, hvor jeg lige ikke gad at køre. Suspicious. Let's see that in repeat. Så har jeg så taget den her med Draw the Mod, hvor han lige undviger her. Så! God timing her. Så frem. Go. Nej. Men kunne det være, at der måske lige var en ekstra mand her? Det er der, men skal jeg gå ud og prefire ham nu, eller skal jeg bare lige lade som om jeg ikke så ham? Jeg tror, jeg lavede som om jeg ikke så ham. Og så kører jeg op, og så...
Kunne det være, at han lige står der alligevel? Nej, han har sgu trukket sig. Så nu hopper jeg efter ham. For satan, der er Bobby. Ja. Det er de der kids der, altså. Det går ikke. Og så har jeg så taget en retard-runde her, fordi jeg synes eddermame lige, at folk skal ikke tænke, han er bare en dygtig spiller. De skal tænke, hold kæft, en klovn. Hvad fanden var det? Var det en flash? Forsøgte du lige at flash med den ind? Blanco, kan du så sige undskyld til Blanco? Hold da kæft. Puha smash. Og så har jeg så taget en ekstra runde. Jeg synes lige, I skal have den med os. Fordi han prøver igen runden efter, bare med en smoke. Det kunne jo være, det var nemmere med en smoke. Life is so hard sometimes. Det lykkes heller ikke. Hold da kæft, mand. Fjols. Og så har jeg så tænkt, at I lige skulle have, for lige at runde det rigtig godt af med noget god karma, så synes jeg lige, vi har taget noget musik, altså sådan noget, som Smash selv har sunget. Den kommer her. Det er pissegodt, og så har jeg sat noget baggrundsmusik på, sådan, bare lige sådan for at sprede lidt hygge og sådan. Han kan faktisk godt synge. Hvor kommer den hen? Den er... This is Smash singing Justin Bieber. Never say never. You're on it, mate. Never say never by Smash og Corner. Det er simpelthen, det er... We love you, Justin Bieber. See, I never thought that I could walk through fire. I never thought that I could take the burn. Oh yeah. I never had the strength to take it higher. No, I didn't. Kæft, men ikke engang med fucking autotune kan manden synge. Hvad fanden kan han så? Han kan ikke spille sovsudstød, han kan ikke synge. Autotune. When your heart's Smash. under attack, Find the sgu da en anden hobby. gonna give everything I have. It's my destiny. I will never say never. I will fight till forever. And whenever you knock me down, I will not stay on the ground. Pick it up. Never say never. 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 Never thought that I could feel this power. I never thought that I could feel this free. I'm strong enough to climb the highest tower. And I'm fast enough to cross the sea. And that's